skal snart på scenen. Er du spændt? Og jeg kan lige, inden du svarer, sige, at 2 mikrofoner. Det er simpelthen, fordi vi skal lave radio samtidig med. Det er effektivt. Aura har travlt. Yes, og derfor skal du hurtigt svare. Er du klar til at gå på scenen? Jeg er klar. Jeg er rigtig, rigtig spændt. Jeg er så glad. Det er jo Skanderborg, det er den smukkeste festival. Og kan man sige, at det her 2008 har været det mest turbulente år for dig nogensinde? Ja, altså det kan man jo godt sige. Det har jo vendt min hverdag op og ned, ikke? Lige før der sad jeg hjemme i min sofa og spillede guitar og tænkte, hvis jeg kunne få lov til bare at spille min musik for andre end min mor og min kat-agtigt. Og lige pludselig så står man foran flere tusind mennesker. Og vi talte faktisk lidt om før, det der med sådan, dit album har jo fået fantastiske anmeldelser. Melder der så noget præstationsangst pludselig? Selvfølgelig gør der det. Altså det er jo altid svært at leve op til ens egne forventninger. Og jeg har jo meget høje forventninger, ellers havde jeg jo heller ikke stået her. Men når det så er sagt, så er det der er et vildt pres. Men jeg håber bare, at jeg gør mit bedste. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvordan holder man sig grounded, når det er, at man lige pludselig får så hurtig succes, som du faktisk har fået? Man tager de her hæle på Skanderborg. Jeg kan lige fortælle, at det er meget, meget, meget høje hæle. Nej, altså jeg ved det ikke. Men det er jo bare musik, mand. Så altså, jeg prøver at tænke på, at det er bare musik. Og hvis det er det, så er det jo bare en leg, og så er jeg her jo bare, og så er det ikke så besværligt. Så skal jeg ikke tage stilling til at overgå et eller andet. Men din vej til succes har jo været noget med noget landevej og noget Australien, og du har været frem og tilbage, og så har du siddet og nørklet med nogle sange, og pludselig er der nogen, der ville høre dem. Men har du ikke også engang stillet op i Popstars? Jo, det gjorde jeg også, da jeg var 15-16. Og nu virker det jo som om, at din musik og hele din karriere er noget, du sådan selv har taget hånd om. Dit look og den musik, du skriver, både tekst og musik. Hvordan tror du, det havde været, hvis du faktisk var gået hen og havde vundet? Ja, hvordan havde det været? Det har jeg faktisk aldrig tænkt over før. Men altså, det havde i hvert fald taget mig en anden vej, ikke? Jeg tror ikke, fordi grundlæggende så er det jo, har jeg altid skrevet musik, og jeg har altid håbet, at der var nogen, der gad at lytte til den. Og det tror jeg ikke var holdt op. Man kan sige, at jeg var måske blevet lidt afskræmt, hvis jeg var endt ligesom nogle af de deltagere, der har deltaget. Men altså, det gjorde jeg jo ikke. Jeg har et spørgsmål, fordi du har jo en helt fænomenal stil, både på scenen, men også som person. Og det er der rigtig mange piger, som beundrer. Og du har jo lige været til Københavns modeuge. Hvad går en pige og ser som dig? Hvilke designer kan jeg appellere til dig? Altså først og fremmest, så var jeg inde at se Barmund Førtgarden, som jo er, dem holder jeg rigtig meget af. Jeg synes, de er dejligt gøjlede, samtidig med, at der også er sådan lidt, der er lidt kærlighed i tøjet. Og så er det 2 rigtig seje piger, der laver det. Ellers så går jeg selvfølgelig ind og ser Noir, fordi det er bæredygtigt tøj, kan man sige på en måde, samtidig med, at de også bare er vildt seje i de der læderbukser der. Altså, de står bare, og de der modeller med de lange ben, det ser virkelig godt ud, ikke? Og så var det Thomas Troelsen, der har lavet musikken, så det synes jeg også er fedt. Så kan jeg lige følge lidt med i, hvad han også laver. Så altså, det var nok de 2 shows, jeg synes var rigtig seje. Men nu er vi jo på Skanderborg. Hvad vil du ikke gå glip af på sådan en her festival? Først og fremmest stemningen. Fordi at, det er jo noget af det, der er på en festival, og hvis man går glip af den, så har man jo ikke været her. Så jeg har været her, og jeg har lige været ude og mærke stemningen i teltet, inden jeg skulle på. Bare sådan, så jeg vidste, at der var... Altså, se sådan her det føles at stå, så nu skal du få dem til at føle det sådan her, eller et eller andet. Men hvad i forhold til, altså sådan, der sker jo tit det, når man bliver en stjerne. Så skrotter man altså 2-mandsteltet med veninden, og så ryger man lige ind på et hotel. Hvis du skal på festival selv nu, er du så klar til at tage den i teltet, eller er du blevet lidt finere på den? Faktisk så mine forældre mødte hinanden på Roskilde Festival, hvor min mor hun spillede på orange scene med sådan et kvindeband. Og senere så kom jeg jo med. Det var en del af kutymen i min familie. Det var nærmest årets familiefest, hvor vi mødtes og gik amok. Så på Roskilde, der har jeg været hele mit liv. Jeg tror, der er 1 eller 2 år, jeg har misset. Så jeg vil sige, det er meget naturligt, ellers havde jeg heller ikke hoppet den der stilet. Altså, jeg undgår gummistøvlerne og hopper et par cowboystøvler som sådan en rutine. Og altså, man sover hvor man falder i søvn, ikke? Men hvad er din bedste festivaltips?
Men altså, jeg er jo ikke så meget til sådan noget regntøj og gummistøvler, så ellers er det jo bare sådan en, der er fed, ikke? For ellers så står man helt færdig på et eller andet tidspunkt, når der har været en by. Jeg tror, det er at være åben, fordi der møder altid rigtig mange mennesker på festivaler. Og hvis man ikke tør at tale med dem, så går man glip af en hel masse. Så det er noget med at crashe nogle telte, og så give slip på lidt af det der, man prøver at holde fast på i hverdagen. Så det er faktisk lidt et hint til Pernille og jeg. Ud af backstage-området og VIP-byen, ud og mærke den rigtige stemning, stik hovedet ind i telt og høre, at man må være med. Er det det, man skal gøre? Ja, det er det. I hvert fald, hvis man skal have sådan en rigtig god festival, hvor at, når man kommer hjem, så har man fået et par nye venner. Jeg kunne bare lige her til afslutning lige tænke mig at høre, hvad skal resten af året byde på? For det har været lidt af et hektisk år for dig. Hvad sker der? Jamen på søndag lukker jeg Skanderborg sammen med TV2. Eller hvad man skal sige. Det bliver stort. Dem har jeg jo turneret rundt med i den her sommer. Og ellers så har jeg på Bellevue Teatret en rolle i sådan et vanvittigt stykke, som er lavet af Kenneth Bager, som jo også har mit pladeselskab. Og vi har fundet nogle rigtig, rigtig vilde ting. Og så har jeg min efterårsturné, der kommer til november. Og ellers så skal jeg jo til udlandet og give den gas. Ja, du kommer i hvert fald ikke til at kede dig, kan jeg godt sige. Men nu vil vi ikke holde på dig længere. Jeg ved, du skal op og spille, og vi glæder os i hvert fald til at se, hvad du kan byde på. Så held og lykke. Tak. Tak fordi jeg måtte komme.